Hej alle sammen, og velkommen til en lidt anden kanal, eller en lidt anden video end gaming. Vi kan også godt lave sådan nogle tryllekunst med kort. Så det vil Reiter lige vise os. Egentlig er det ikke noget med trylle. Det er egentlig en gang, du behøver ikke engang bruge din hjerne. Det er egentlig et trick, som laver sig selv, så det er egentlig meget enkelt. Det første man gør, nu vil jeg bruge Thomas her som testperson. Thomas, tænk på et kort. Et af de her kort. Nu går jeg væk, og så tænker jeg på det. Godt. I hvilken af de her rækker ligger kortet? Den her. Okay, så gør vi sådan her. Så tager jeg lige sådan her. I hvilken række ligger det nu? Okay. Og hvad så med nu? Okay. Godt så. Okay. I hvilken af de her stjerner? Hvilken er vælgen? Vælgen er det er tilfældigt. Den her, okay, så fjerner vi den. Vælg en til. Den her. Okay, så får du den. Fjerner vi den her. Vælg kort. Det er godt der. Få tag det. Fjerner vi de kort. Det var det kort, det valgte. Yep. Nu vil han forklare, hvordan han gjorde det, så de også kan lave det, hvis de har lyst til at drille nogle venner. Fordi det er virkelig simpelt. Måden tricken fungerer på. Ja, nu lægger jeg korten ud. I kan gøre det her med hvilket som helst kort. Det behøver ikke at lige præcis med de her kort. Det I så gør, det er, at I fortæller dem, som jeg sagde, at de skal vælge en række, og så skal de tænke på et af de kort her. Det er lige meget hvilket et. Og så en Vi række. siger, vi tænker på jokeren. Ja, vi siger jokeren. Så gør vi det ned, så etteren lander på toeren, og toeren lander på treeren. Sådan her. Så skal den her, hvor jokeren var i, den skal lande i midten. Den, hvor man vælger, den skal altså være i midten. Så gør vi lige en gang til. Og nu er jokeren i midten. Så nu gør vi det samme. Og så gør vi det en gang til. Og nu er den i midten igen. Og så må der være 3 gange. Kun 3 gange. Nu. Så lægger man dem ud 1, 2, 3, 4, 5. Det er 5'eren, den er på. I vil altid det 5'eren. Lige meget hvilket kort I havde valgt, vil det altid være 5'eren. Ja, så skal man bare huske på, hvilket kort der er 5'eren. Og så hvis jeg siger, nu ligger det jo den her stjerne, som vi kan se, det her kort. Så hvis jeg siger, at jeg vil have den der stjerne. Så fjerner jeg bare den. Så siger jeg bare den. For jeg ved kortet er her. Så siger jeg vil have den her stjerne. Så siger jeg, okay, men så får du den. Så fjerner vi bare den der. Vælg kort. Det der kort. Okay, men så fjerner vi det. Vælg til. Så det der kort. Så får du det. Så fjerner vi det. Og det er jokeren. Man kan lave dem alle forskellige kort. Lige meget. Og man behøver ikke tænke, men så bare husk, det kort han vælger. Det vil altid være kort nummer 5. Så bare husk, når jeg laver de stjerner der. Altid kort nummer 5, vi skal huske på.